afsløringen den foretages af Ingolf Søgaard Andersen fra Faberfonden. Faberske Fond hedder det. Kulturparken kan man komme når som helst på døgnet op i løbet af året. Vi startede faktisk for halvandet år siden, mener jeg det var, Tove. Var det ikke det? For halvandet år siden cirka. Man kan opleve planteliv og dyreliv, flora og fauna. Man kan se på skulpturer. Og jeg ved, at I ikke har været utålmodige hele vejen igennem. Derfor er Skulpturparken et super godt supplement. Men det, der kom ud af det, det var faktisk, at jeg fik det, det lykkedes mig, fordi det tog så lang tid. Tak til bestyrelsesmedlemmer, nuværende og tidligere, i de cirka 20 år siden starten af parken. Og så var jeg så heldig, at jeg fik de her store monolitter ud. Og hermed afslører jeg Rødstenens Kulturpark nye kultur. Jeg vil også bare sige tak for samarbejdet til alle sammen. Mm.